Bhagavate Vasudevaya. Om Namo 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 Bhagavate Vasudevaya. Radha Krishna Ekatma Duidihadhari Anunye Vilase Rasa Asvadanakari. Radha and Krishna are one and the same, but they have assumed two bodies. Thus they enjoy each other, tasting the mellows of love. Radha and Krishna are one and the same, but they have assumed two bodies. Thus they enjoy each other, tasting the mellows of love. Så det er fra Chaitanya Charitamrita. Så der er vers her fra Brahma Samhita. Ananda Chinmaya Rasa Pratibhavitabhis Tabhiryaiva Nicha Rupataya Kalabhi Golokaiva Nivasacha Khilatma Bhuto Govindamadi Purushang Tamahang Bhajami Govindamadi Purushang Tamahang Bhajami. I worship Govinda, the primeval Lord, residing in his own realm, Goloka Vrindavan, with Radha, resembling his own spiritual figure, the embodiment of the ecstatic potency possessed of the 64 artistic activities, in the company of her confidentes, Sakhis, embodiments of the extensions of her bodily form, permeated and vitalized by his ever-blissful spiritual rasa. Purport by Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Although the Lord, Absolute, and his potency are one and self-same existence, still they exist eternally as separate entities, as Radha and Krishna. In both the ecstatic energy and the transcendental Lord Krishna, there exists Sringara Rasa, amorous love, whose quality is inconceivable. So the purport continues. It's very, very long. Ligesom en blomst og blomstens duft ikke kan adskilles. På samme måde så kan Krishna ikke adskilles fra Radha. Radha kan ikke adskilles fra Krishna. Eller et andet eksempel, der er givet, ligesom månen og måneskinnet ikke kan adskilles. Og et andet eksempel, ild og varme og lys kan ikke adskilles. Ja. Vedanta tattva vidas tattvat yat jnanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavaniti shaktyate. Den absolute sandhed eksisterer i tre features, man siger man features, og tre niveauer. Ja. Brahman, den upersonlige stråleglans, allestedsnærværende, åndelige stråleglans. Paramatma, som er det lokaliserede aspekt, der er sammen med alle levende væsener i den materielle verden. Helt ned i Paramanen og helt ned i atomet. Så også i dyr, planter, alle levende væsener. Og så Bhagavan, det højeste aspekt, som er Krishnas personlige form. Og Krishna inkluderer Radharani. Så Krishnas form er fuldt ud åndelig. Og han manifesterer sig her i den materielle verden. En gang i hver
hver kalper, eller 2 kalper om natten, der er der ikke noget her på jorden. Så han kommer på jorden, og hver gang han kommer, så tager han den åndelige verden med. Ligesom Prabhupada siger, king doesn't come alone. Så når Krishna han manifesterer sig her i den materielle verden, så tager han hele den åndelige verden med, og han tager selvfølgelig sin mest kære sted med, Radharani. Så vi fejrer hendes åbenbarelsesdag i dag, da hun ankom her, eller manifesterer sig her i den materielle verden. 15 dage efter Krishna han manifesterer sig. Så nogen tror, at Radha og Krishna, de er bare mennesker ligesom os. Ja. Men yogier, de opgiver alt materielt, lever i askese og i cølibat, for at opnå Radha og Krishna. Ligesom Chaitanya Mahaprabhu, som er Krishna selv, han tog sannyas, og hans konklusion var, at det at tilbede og tjene Krishna i gopiernes ånd, som en god pige, det er det højeste, der findes. Så hvis han havde opgivet alt og taget sannyas, opgivet alt materielt, hvorfor ville han så tilbede noget materielt? Sukadeva Goswami også, der var 80.000 vismænd til stede ved Yamunas bred for omkring 5.000 år siden, da Parikshit Maharaj. Han havde fået at vide, at han skulle dø om 7 dage. Vyasadeva var der, Narada Muni var til stede. Enstemmigt så valgte de Sukadeva Goswami til at tale. Og i de 7 dage, der var der ingen, der drak, eller spiste, eller sov. De var alle sammen absorberet i Brahma Shabda. Den her åndelige lyd, der kom fra Sukadeva Goswami. Selvfølgelig også Parikshit, som stillede spørgsmål. Og den her Brahma Shabda, den gik ind i deres ører, den her åndelige transcendentale lyd, og ind i hjerteregionen, og ind i sjælen, og nærede dem åndeligt, så de slet ikke havde nogen materielle behov. Og den nydelse, Anandam Buddhivardhanam, har ikke nogen sammenligning. Det kulminerede i 10. kanto mellem Radha og Krishnas leje, og alle Krishnas Sakhis veninder. Manusyanang sahasreshu kaschit yatati siddhaye yatatama bisiddhanam kaschin mang viditatvataha. Ud af mange, out of many millions of endeavoring transcendentalist, ud af millioner af personer, der gør en indsats for at opnå åndeligt liv, der er der kun mange få, der egentlig forstår, hvad det hele går ud på. Og i dem er der kun mange få, der kender mig fuldt ud, siger Krishna. For ikke at tale om Radharani, som er endnu mere fortroligt. Det emne om Radharani. Og vi er ikke særlig kvalificeret til at forstå Radharani, men nu er det Radharanis åbenbarelsesdag, og derfor vil vi forsøge at tale om hendes herligheder. Så Indien har altid været hovedsæde for selverkendelse og åndelig indsigt. Og dem, der er interesseret i viden om Gud og erkendelse om Gud på det højeste niveau, har altid taget til Himalaya og Indien. Og de største mestre har været fra Japan, fra Kina, alle steder. Europa, Mellemøsten og Arabien. Alle steder i verden. Han har valgfartet til Indien. Det har altid været the high seat of spiritual learning. Og i Indien, dem der tilbeder Parvati, Durga, de bliver kaldt Shaktas. De ser hende som den højeste moder, de ser hende som den absolutte sandhed. Dem der tilbeder Ganesh eller Ganapati, de bliver kaldt Ganapatyas. Og dem der tilbeder Shiva, de bliver kaldt Shaivites. Og dem der tilbeder Surya, de bliver kaldt Saurakas. Ja, Saurakas. Og dem der tilbeder Vishnu bliver kaldt Vaishnava. Og dem der tilbeder Krishna, får jeg lige lidt hjælp her, de bliver kaldt Karshnavas. Og dem der tilbeder
Radharani som det højeste objekt. De bliver kaldt Gaudiyas. Ja, og vi er Gaudiya Vaishnavas, ifølge Prabhupads fodspor. Så Bhaktivinoda Thakur, en af vores mestre i vores Guru Parampara, sagde, at hvis der nogensinde opstår en transcendental kamp, eller et skænderi mellem Radha og Krishna, så vil vi tage Radharanis side, og tage hendes parti. Og på et tidspunkt en berømt historie ved Radhakund, der er Radharanis sø, der ikke er forskelligt fra hende. Der er Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Prabhupads åndelige mester, var sammen med nogle af sine disciple. Og der så de kongen af Jaipur og fra Dandavats rundt om Radhakund. Det ved jeg ikke, om det var en fuld Govardhan Parikramma, men det tror jeg ikke. Og disciplen sagde til Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, se, Maharaj, kongen af Jaipur og fra Dandavats rundt om Radhakund. Og så Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur sagde, yes, but our mood is different. There is a difference between his mood and our mood. His mood is that han forsøger at opnå Radharanis barmhjertighed, så han kan tilbede Krishna. Så, men for os er det noget andet. Vi giver en blomst til Krishna, for at vi kan få Radharanis barmhjertighed, for vi kan være på hendes hold. En poet siger, bare lad mig komme på dit hold, Radharani. Vil du ikke nok regne mig for en af dem, der er med på dit hold? Altså hvis man spiller cricket eller fodbold eller et eller andet. Så vi vil gerne være med på Radharanis hold. Ja, så vores sadhya, vores mål er Radharani. Ja, det andet eksempel, der også bliver givet, jeg tror det bliver givet af Vishwanath Chakravarti Thakur, det er, at Radha Krishna er ligesom en lotusblomst, som bliver stilken, og så bliver den så til 2 blomster. En gul og en blå. Og så det er det andet eksempel. Achincha Veda Veda Tattva. Hvordan de er et, men også forskelligt. Ja, så jeg vil tale lidt om, hvordan Radharani hun manifesterer sig i den åndelige verden. Selvfølgelig hun er sanatani, hun er evig. Men der er en lila, en pastime. Så på et tidspunkt, Krishna han sad på sin Ratna Singhasana, sin trone af juvel. Ja. Og i den her rasa-dans, rasa betyder nydelse, eller smagfuld nydelse. Og det er en oversættelse. Pleasing taste, siger Prabhupada et sted. Mellow. Og så dans. Rasa-dans. Og så ønskede han at nyde. Krishna han ønskede at nyde. Han er den ultimative nyder. Åndelig nydelse selvfølgelig. Og så fra Krishnas venstre side, der manifesterede Radharani sig. Og med det samme hun manifesterede sig, så begyndte hun havde meget sådan restløse øjne, hun begyndte med det samme at kigge rundt, og så begyndte hun at løbe rundt også, for at finde alle mulige forskellige blomster. Champak og, hvad kan det ellers være, lotusblomster og kadamba, meget ellers. Den her jasmin, ja, og der er en moga. Alle mulige. Hun var bare ivrig efter glæde. Krishna, ligesom Prabhupada siger, bhaj dhatu, bhakti. Hvad er roden dhatu? Bhaj. At tjene, aktivitet, anusilanam, under dem, der er over os, der er mere avanceret. Han er ikke bare sådan, nu finder vi lige på en eller anden aktivitet. Men hun vidste, at hun er ikke forskellig fra Krishna, hvad han havde lyst til. Så det Radha betyder, eller der er mange betydninger af ordet Radha. Så en af Radha, det er Rasa Mandala, den her arena, hvor rasadansen finder sted. Så alle danser under Krishnas ledelse. Så vi kan vælge, om vi danser i den åndelige verden, eller i den materielle verden.
Ekale Krishna Alasaba Bridja Dedas. Så, men når mange danser sammen, så hedder det Rasa Lila. Så nogle gange så vil Krishna danse med mange gopier på samme tid. Så Ra ligesom har råd i Rasa Mandala. Og Dha betyder Dhavamanam. Og sådan løb rundt. Så derfor, med det samme hun manifesterer sig, så løb hun rundt for at samle blomster ind og give dem til Krishna i den her Rasa Mandala. Så derfor Radha. Men anden det er Ra, kommer fra Ramana, den højeste nydelse, ligesom i Hare Krishna Mahamantrat. Rama. Og så Dha betyder at give. Dha. Så hun vil gerne give glæde til Krishna og Radha. Ja. Og så fra Radharanis transcendentale hudbår, eller hvad siger man? Selvfølgelig hendes hud er lavet af. Hendes form er lavet af det er en form af kærlighed, af åndelig kærlighed. Hendes form er lavet af ren kærlighed. Så ud af hendes hudpår, der kom der manifesterede alle gopierne sig. Og ud fra hendes venstre side, der kom Lakshmi Devi, og mange tusindvis af Lakshmier. Og ud fra dem kom Parvati. Ja. Så Krishna, han er Adi Purusha, han er den eneste nyder. Og Prakriti, hun er den ultimative, eller Radharani, hun er den ultimative Prakriti. Så der bliver givet, hvad er en kvinde egentlig? Den perfektionen af femininitet, siger man det sådan. Det er Radharani selvfølgelig. Hvis vi har fortsat med at læse her, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakurs betydning til det her vers for Brahma Samhita, så kan vi høre om de her 64 kunstarter, som er fra en helt anden verden. Vi skal jo høre lidt senere om. Hun har uendelig mange kvaliteter, ligesom Krishna også har uendelig mange kvaliteter, Radharani, men hun har 24 hovedkvaliteter. Nå, så hvad er en kvinde? Så det samme princip gælder åndeligt som materielt. Og en kvinde, hun er afhængig, subordinate, hun er underlagt mand. Og så er hun underdanig, og så har hun ikke noget falsk ego, ligesom Nahang Vipra Nachanarapatiyar, Nabhivaisho Nasudro, som Chaitanya Mahaprabhu siger, jeg er ikke det, jeg er ikke det, jeg er ikke det, jeg er ikke det, jeg er ikke en familie, jeg er ikke en kshatriya, jeg er. Så der er ikke nogen upadis. Men Gopi Pada Tu Pada Kamala Yorda Dasa Dasa Anudasa. Jeg er tjenerne, den der er Gopinath. Ultimativt er Radharani. Fordi hun ved, hvordan man tjener Gopinath. Så det er de 4 kvaliteter. Og så er der 4 pligter, som en kvinde har. Hun gør rent, altså med rengøring, og hun dekorerer, og hun giver tilfredsstillelse til sin mand. Så kan jeg faktisk ikke lige huske den sidste. Ja. Så jeg vil lige læse et par citater op her. Så på engelsk. Det er Sarasvati Thakur. Det handler lidt mere om sådan Achincha Bheda Tattva, hvordan Krishna eller Radha Krishna er et, men også forskelligt. Shri Radhika is realizable as the counterwhole of the personal absolute. She is the predominated moiety of the absolute whole. Så moiety, det betyder, nu bliver det godt nok meget sådan svært, men each of 2 parts into which a thing is or can be divided. Shri Radhika is the eternal associated counterwhole of Shri Krishna, her male consort. So Shri Radhika is the eternal associated counterwhole of Shri Krishna. Og det er også på et tidspunkt blev Radharani spurgt, hvem er Krishna? Og hun så svarede, Krishna is me. Krishna, det er mig i min hankønsform.
Ja, så her i den her materielle verden, så Radharanis åbenbarelsesdag, Radhastami, så der er nogle historier givet fra Puranierne, og også fra, hvad hedder de nu, de her Shiva han giver, hvad er det, de hedder? Shiva giver sådan en mystisk, fortrolig viden. Ja, tantraen, ja. Så, så de er accepteret af Gaudiya Vaishnava, så jeg kan fortælle nogle af de historier. Som ikke er historier, det er selvfølgelig på den måde, det er Purana eller Itihasas, det betyder, this happened. Det skete faktisk. Så Puranaerne, det er også virkelig historier, som store mestre og yogier har set i deres åndelige syn, eller måske har de været en del af dem. Ligesom Narada Muni, han rejser over alle de universer. Han kan også rejse til andre universer, til de åndelige universer. Så, så Narada Muni, han rejste rundt, og han tjente altid de hellige navne, spiller på sine viner, sit strengeinstrument. Og så havde han forstået, at Krishna havde taget fødsel i Vrindavan, så derfor kom han ned for, han ville gerne tage darshan af Krishna. Og han kom ind i Yashoda og Nanda Maharaj's hjem, og der, så han gik rundt i Vraj, og ligesom det er kulturen, at man altid inviterer sadhuer ind, så de ville invitere ham ind, og de ville gerne have, at Narada Muni, de kender Narada Muni, han er berømt, så de ville gerne have, at Narada Muni, han ville sige deres søn, Krishna. Så Narada Muni, da han så Krishna, Krishnas store smukke lotusøjne og hans smukke hår, sådan en lille baby. Meget hans form er ubeskriveligt smuk. Det er også sagt, at fra hans, der er 8 punkter, hvad kalder man det, områder, hvorfra der udstrømmer en naturlig duft af lotusblomster, der er blandet med kamfer. Fra håndfladerne og fodsålerne forskellige steder. Så Narada Muni, han var så overvældet af at se den her smukke form, Krishnas form. Og han var ment til at velsigne Krishna, men han lavede dandavats for Krishna og bukkede sig ned. Og Nanda Maharaj kunne ikke forstå, hvad foregår der her. Du er ment til at velsigne min søn, men så siger jeg, hey, du glem bare alt om den materielle verden og tilbyde forskellige halvguder. Din søn er guddommens højeste personlighed selv. Bare giv ham alt. Og så tog han så videre Narada Muni. Og så Narada Muni, hvis Krishna han har taget fødsel, kan vi sige her, manifesteret sig, så må Radharani også være her. Krishnas kæreste. Så han begyndte at lede efter Radharani. Gik til forskellige kohørte mænds hjem. Og til sidst så kom han så til Vrishabhanu og Kirtida, deres sted. Dengang var det jo, de var ikke i Varshana og Nandagam dengang. Det var bare sådan meget simpelt landsbyliv. Så Narada Muni, han kom til deres hjem, Kirtidas hjem og Vrishabhanus hjem. Og der var Sridhar. Sridhar var der så, deres søn. Og Narada Muni sagde, det er Sridhar. Narada Muni fortalte til forældrene, at din søn vil ligesom blive meget tæt, have meget tæt samvær med Krishna. Han blev en stor hengiven, og altid få lov til at være sammen med Krishna, så det var meget heldig. Men så var han på vej ud, men så kom han i tanke om Vrishabhanu. Hey, vi har også en datter forresten, men hun er blind og døv og stum, og vi ved ikke rigtig, hvad der foregår. Og så, lad mig se. Så kommer Narada Muni ind i det her rum, hvor der ligger den her lille baby i en seng faktisk. Og
Og Narada Muni han nærmer sig, og så ser han det smukkeste væsen, han nogensinde har set. Han ser Radharani. Hun ligger der, sådan meget, meget smuk. Smukke lotusøjne, blå øjne, meget smuk næse, sort hår, meget, meget flot krop, meget nuttet, og hun kan slet ikke. Narada Muni, han ser hende, og han kan slet ikke sådan. Jeg har set Lakshmi, jeg har set Parvati. De kommer ikke i nærheden af overhovedet af tusindvis af gange, 100.000 af gange smukkere. Og Lakshmi, hun ikke engang skyggen, ligesom kommer i nærheden af Radharanis skønhed, Lakshmis skygge. Og hun begynder at bede til, må jeg nok se din fuldvoksne form som Kishori, og hun begynder at bede til, faktisk tager Narada Muni Radharani op på sit skød, og så forsvinder Radharani, og Narada Muni bliver helt forvirret og kigger over, han bliver sådan helt fabrilsk og kigger over alt i rummet, og døren er lukket, og Vishnu er der ikke, og han kan slet ikke forstå, så lige pludselig så manifesterer hun sig foran ham i sin oprindelige form, og ud fra hende kommer der 8 veninder, de 8 Sakya, og 4 fra hver side, og så Lalita, og så Narada Muni besvimer. Og så Lalita og Vishaka. Lalita kommer med sådan en, et fad, og Vishaka har sådan en beholder, eller sådan en krukke med vand. Og så vasker de Radharanis fødder, som Kishori Radharani, og de sprinkler, hvad hedder det på dansk, eller de sprøjter det der vand på hovedet af Narada Muni. Og Narada Muni, han er helt væk i ekstase, så vågner han op, og så ser han så Radharani, og Lalita og Vishaka, de siger, nu vil Radharani gemme, eller hvad siger man, conceal, skjule sin form. Men senere under det her shokatræ, som giver så mange blomster tæt ved Kushum Sarovar, der vil du se os igen sammen med alle gopierne, der vil du se Radha igen sammen med Krishna. Og så kommer Vrishabhanu ind, og hvad foregår der, fordi Narada Muni, han ligger i fuld dandavats foran, så han kan ikke forstå, hvad sker der? Det er det samme, der sker. Du er ment til at velsigne min datter, og nu ligger du. Nu ligger du for fødderne af hende. Så siger Narada Muni, at hvem hun er. Og så siger han, at Narada Muni siger, at bare rolig, inden han går, sådan, så siger han, bare rolig, din datter vil åbne øjnene igen snart, og hun vil komme til at se og høre. Og så ikke så lang tid efter, så Krishna, han besøger Vrishabhanu, fordi Nanda Maharaj og Yashoda og Vrishabhanu og Kirtida, de er gode venner. Ja. Så Krishna, så besøger de, så har de Krishna med. Og så møderne er sammen, og Yashoda har Krishna på sit skød. Og så de snakker, og kvinderne snakker, og så glemmer de ligesom lidt Krishna. Så Krishna, han kravler, og så kommer han til, og så kravler han op i sengen og ser Radharani. Fordi det var faktisk et løfte, han havde givet Krishna, da de skulle til den materielle verden, og Radharani, hun ville ikke med. Men Krishna sagde, bare rolig. Det første, du kommer til at se, kommer til at blive mig. Det første, du kommer til at høre. Og så, vi tager hele den åndelige verden med, vi tager hele Vrats med. Så er Radharani, hun ligesom. Så det første, Radharani så, var Krishna. Ja, så kunne hun se igen. Og så hvordan fik Vrishabhanu og Kirtida Krishna? Så der er sådan flere åbenbaringer i skrifterne om det. Men de kunne ikke få noget barn faktisk. Og de har prøvet på alle mulige måder at se, altså ved at udføre skæse og så videre. Men til sidst så foreslog Kirtida, jeg er sikker på, at hvis du tilbeder Katyayani, hvis du tilbeder Durga Devi, så er jeg helt sikker på, at hun vil give os en velsignelse, så vi vil få et barn. Så Vrishabhanu, han tog til Yamunas bred, og så udførte han streng askese.
og bad til Katyayani. Så på et tidspunkt, så manifesterede hun sig op i himlen, eller hun skrev, hun talte, men man kunne ikke se hende. Og så åbenbarede hun, at hvis du chanter Hare Krishna Maha Mantra, så vil du få et barn. Så at tage initiering fra en ægte åndelig mester. Nu fortæller jeg historien forkert. Hun åbenbarede og sagde fra himlen, at du skal finde din åndelige mester. Og så, hvor er han så? Han er i den retning, du skal gå i den retning langs bredden. Og det gjorde han så, og der møder du Kratumuni. Og det gjorde han så, og der mødte Vrishabhanu og Kratumuni, og der Kratumuni gav ham Mahamantra. Og det er helt tydeligt givet der i Brahmanda Purana, hele det fulde Hare Krishna Mahamantra. Og der bliver det også givet, at ligegyldigt hvad du ønsker i dit liv, eller hvem du tror, der er Gud, der er den absolutte sandhed, det er sådan set ligegyldigt. Bare chant Hare Krishna Mahamantra og blive renset. Og så gik han Vrishabhanu så tilbage til bredden og chantede Hare Krishna hele sit hjerte, og så åbenbarede Katyayani så for ham op i skyen, og hun kom med sine 8 arme og med en meget smuk hjelm og meget smuk sari. Og så sagde hun, jeg er meget glad for din askese og for din kærlighed, din bhakti, og så gav hun Vrishabhanu sådan en ovalformet beholder. Og så sagde han, gå hjem og åbne den sammen med din hustru. Og Vrishabhanu, han bar den her beholder, eller kasse, eller sådan, hjem. Og så sammen, så Vrishabhanu og Kirti der, de åbner, og så de Radharani. Ja, så det var sådan, hvordan Radharani, hun åbenbarede sig. En anden historie, at Vrishabhanu, han tog bad i Yamuna-floden, og så på et tidspunkt, så han det også, så ligesom sådan det, så kunne han mærke noget, og jeg kan ikke huske præcis detaljerne. Men så var den her 10.000 bladet lotusblomst, meget, meget smuk, og han kiggede, det var en anden kalpa. Og så han så Radharani ligge nede i den her center af den her lotusblomst. Og så bar han hende hjem til sin hustru. Hvad er klokken lige? 10 år. Jeg vil læse lidt flere citater her for vores acharyas. Jeg håber, vi kan fokusere. Så det er fra Teachings of Lord Chaitanya af Srila Prabhupada. Even Lord Krishna cannot estimate the highly transcendental qualities of Srimati Radharani. Even Krishna cannot estimate the highly transcendental qualities of Srimati Radharani, and therefore it is not possible for any ordinary man to estimate those qualities. Så er det der hedder, vi har hørt om Sambhoga og Vipralamba. At de hengivne ønsker altid at være sammen med. Det er en definition af kærlighed. En definition af kærlighed, det er, at man altid ønsker at være sammen med den person, man holder af med sin elskede. Altid. Altså det er ikke sådan, man ligesom ikke har lyst til, eller det er fint, vi skal dø en dag. Jeg har ikke noget problem med døden, fordi man er ked af, at den person skal dø, eller man selv skal dø. Man har lyst til at være sammen med den person evigt. En anden kærlighed på arbejde, definition på kærlighed på arbejde giver, er, at man har lyst til at se den persons herlighed blive spredt over hele verden. Der er flere definitioner. Men så Sambhoga betyder, at man er sammen med, og Vipralamba, at man er adskilt. Så de hengivne, de ønsker altid Sambhoga at være sammen med Krishna og se Krishna. At opleve Krishna, dufte Krishna med alle sanserne, og kunne tjene Krishna, ultimativt at tjene Krishna. Så, men Krishna ud af sin barmhjertighed giver dem Vipralamba, adskillelse. Og det er også den ånd, vi ligesom de 6 Goswamier. He Radhe Vraja Devi Ke Jalalite, He Nanda Suno Kutaha, Sri Govardhana Kalpapada Patale, Kalindi Vane Kuta,
Goshanta viti sarvato vrajapure Kedair maha vihvalao Vande rupa sanatana vraghuyugao Shri Jiva Gopalakao. Det er Srinivasa Acharya, der beder den her smukke bøn, de 8 bønner til de 6 Goswamier. Og det er det sidste vers, hvor han siger, jeg offrer min ydmyge respekt til de 6 Goswamier. Til de 6 Goswamier. Shri Rupa Goswami, Shri Sanatana Goswami, Shri Raghunath Dasa Goswami, Shri Raghunath Bhatta Goswami, Shri Gopal Bhatta Goswami og Shri Jiva Goswami. Som altid Vrindavan vil skrige og råbe meget højt, hey, Krishna, hvor er du henne, Radhe? Hvor er I? Er I på toppen af Govardhan, eller er I under træerne ved Yamuna? Hvor er I? Det var deres ånd, det var sådan, de ville leve deres kristne bevidsthed. Så det var aldrig sådan, de sagde. Selvfølgelig vidste de, at Krishna eksisterede. Ikke sådan, de havde tvivl om, at de vidste, at Krishna var der, men de var altid ligesom, hvor er han? Hvor er han i mit liv? Det var aldrig sådan, de sagde, at jeg er sammen med Krishna, og jeg er med Krishna. Nej, aldrig. De var altid i adskillelse. Men så er der så her noget, der hedder Prema Vaichitya. Og det er ligesom Rathayatra under Kurukshetra. Og der var en eller anden form for, eklips. Solformørkelse. Det er solformørkelse. Eller målformørkelse. Et eller andet, ja. Så de var samlet der var Radharani der også, men hun var, og endelig fik hun lov til at være sammen med Krishna, men det var ikke det samme, fordi det var ikke i Braj, så der var ikke den samme stemning. Men der var også det her med, at hun var bange for, at nu skal de adskilles igen. Så det beskrev sådan, at det er endnu højere ekstaser, man oplever, eller kærlighed, man oplever. Det er jo en ubetinget kærlighed. Der er ikke noget selvisk i det. Det er selvfølgelig også et stort emne. Men så det er, at man er sammen med personen, men man føler alligevel en adskillelse. At man har en angst for at blive adskilt igen. Man føler egentlig allerede, at man er adskilt, fordi man ved, at man skal skilles. Og det hedder det her Prema Vaichitya. Prema Vaichitya. Okay. There is the fortune tilak on the forehead of Srimati Radharani, and she has a locket of Prema Vaichitya. Prema Vaichitya is the symptom of a lover that occurs when the lover and the beloved meet together and still have a fear of separation. This exchange of feelings between Krishna and Radharani is very difficult to understand unless one is elevated onto the pure platform of goodness. Such transcendental reciprocation between Radha and Krishna is not possible to understand even on the platform of material goodness. One has to transcend even material goodness in order to understand. Such an exchange of feelings between Radha and Krishna is not any subject matter of the material world. Even the highest mental speculators cannot understand this directly or indirectly. Material activities are manifested either for the gross body or the subtle mind. But this exchange of feeling between Radha and Krishna is beyond such intellectual mental speculation. This transcendental subject matter can be understood by purified senses, freed from all the designations of the material world. Actually, lust and the sex urge are there in spiritual life. Is there in spiritual life, but because the spirit soul is now embodied in material elements, that spiritual urge is expressed through this material body, and therefore it is pervertedly reflected. When one becomes actually conversant in the science of Krishna consciousness, he can understand that his material affection of sex life is abominable, whereas spiritual sex life is desirable. Vi skulle lige høre de her forskellige kvaliteter, Radharani har. Så vi kan finde de notater. Der er jo de her sange også.
tror, der er 1000 navne. Jeg ved lige, hvor det skal være. Ja. Okay. Nå. Nej, det var det faktisk ikke. Okay. Jeg vil bare gerne lige læse dem op. Det er meget fint. Ja. Det var det. Ja. Så det er fra Chaitanya Charitamrita. Madhya Lila. Similarly, Srimati Radharani has unlimited transcendental qualities, of which 25 qualities are principal. Shri Krishna is controlled by these transcendental qualities of Srimati Radharani. 1. She's very sweet. 2. She's always freshly youthful. 3. 2. She's always freshly youthful. 3. Her eyes are restless. 4. She smiles brightly. 5. She has beautiful auspicious lines. 6. She makes Krishna happy with her bodily aroma. 7. She is very expert in singing. 8. Her speech is charming. 9. She is very expert in joking and speaking pleasantly. 10. She is very humble and meek. 11. She is always full of mercy. 12. She is cunning. 13. She is expert in executing her duties. 14. She is shy. 15. She is always respectful. 16. She is always calm. 17. She is always grave. 18. She is expert in enjoying life. 19. She is situated at the topmost level of ecstatic love. 20. She is the reservoir of loving affairs in Gokula. 21. She is the most famous of submissive devotees. 22. She is very affectionate to elderly people. 23. She is very submissive to the love of her friends. 24. She is the chief gopi. 25. She always keeps Krishna under her control. In short, she possesses unlimited transcendental qualities, just as Lord Krishna does. Ja. Jeg vil lige fortælle en historie mere, så vil jeg bare læse den op her. Så det var i Vraj. Sådan lidt en sjov historie, synes jeg. Som Vishwanatha Chakravarti Thakur giver. At en anden gram, så der Radharani, hun vil komme for at tilberede mad for Krishna. Det er også i øvrigt en spændende historie. Den tror jeg lige vil fortælle. Så ligesom vi hørte, at Krishna, han kommer så Radharani der i sengen, da hun var helt lille. Og så Radharani åbner sine øjne og så Krishna. Og så hun vokser op, og hun har alle sine kohørtepiger, og de er 3-4 år. Og de leger, og de har deres ankelbæller. Så de leger, og de her, lyden fra Radharanis ankelbæller er ligesom på et tidspunkt blev Prabhupada spurgt, kan du høre Krishnas fløjte? Kan du høre Krishna spille på sin fløjte? Det er i hvert fald. Og så Prabhupada, han lukkede øjnene, og ligesom de hengivne fortæller, at det var ligesom, han kom til et helt andet sted, selvom han var her. Og så Prabhupada sagde, ja, yes. Men så Radharanis ankelbæller er også ligesom, bliver beskrevet, at ligesom Samaveda har mange sådan musikalske mantraer. Men den lyd fra Radharanis ankelbæller overgår Samavedaerne mange gange. Og giver ekstaser ligesom at høre Krishnas fløjte. Ja. Så man kan høre Krishnas fløjte, hvis vi ved at vi chanter Hare Krishna, vi kan høre Krishnas fløjte, hvis vi er rene nok, selvom vi er i den her materielle verden. Og så Durvasa Muni, han på samme måde, han kunne høre Radharanis ankelbæller. Vi kan også høre Radharanis ankelbæller, hvis vi var rene nok, men problemet er, at vi ikke er rene nok, fordi vi gerne vil lyde i den materielle verden. Men ved at chante Hare Krishna,
Og ved at følge de tidligere acharyas, der kan vi blive rene, så vi kan høre Radharanis ankebjælder og opleve en kærlighed og en nydelse, der er ubegrænset. Så Durvasa Muni i Himalaya, han kunne høre Radharanis ankebjælder. Og så tog han til Vraj for at møde hende, Golokeshwari, Radharani. Og så hun legede med sine venner på bredden af Yamuna. Men sammen Durvasa, det kan være lidt skræmmende at se, så alle hendes venner flygtede. Men hun var ikke bange, hun var ikke bange, så hun blev der. Og så Durvasa, er du smuk, du er universets smukkeste, ligesom min mor, som Durvasa. Jeg har kommet hele vejen fra Himalaya, vil du ikke lave noget mad til mig? Jeg kunne godt tænke mig noget sød ris, sweet rice. Og Radharani, hun var med det samme, så sørger hun for at skaffe mælk og ris og sukker og alle mulige krydderier, sådan kardemomme og safran og så videre, og kamfer. Og så tilberedte hun den her sød ris til Durvasa Muni, og Durvasa Muni, han smagte den her sød ris, eller kirl. Og han sagde, jeg har rejst på de himmelske planeter, og jeg har smagt alle mulige former for delights, lækkerier på de himmelske planeter. Men aldrig har jeg har endda smagt nektar, amrita, på de himmelske planeter, men aldrig har jeg smagt noget som det du lige har serveret for mig. Så gav han så Radharani den velsignelse, at hvad hun vil kokkerere i fremtiden, der den person, eller de personer, der vil smage den mad, de vil være udødelige, de vil ikke kunne dø. Så det er også ligesom hemmeligheden nogle gange, altså man kan undre sig over, hvordan kan det være, at Radharani kommer og konkurrerer for Krishna, men det er ligesom, fordi alle elsker Krishna så meget i Vraj, så de vil gerne have, at han skal leve evigt. Så de ved, at han fik den her velsignelse. Og i en anden kalpa, der var det sådan, så de legede Radharani med sine Saki-venner. De legede sådan ligesom børn, de laver sådan forme ud, sådan noget sand, sådan noget fra sandkassen og sådan ligesom, de leger imod og sådan, så laver de forskellige former og sådan noget. Så de havde leget sådan, lavet alle mulige forskellige sådan sweets, burfi og kalakand og har vi rasagullah og alle mulige former for sødsager havde de lavet. Og så kom Durvasa Muni og sagde, det var ligesom det samme scenarie, der udspillede sig. Okay, jeg har meget sulten. Og så serverede de bare de her sandkager for Durvasa Muni. Og vi ved godt, hvor vred han kan blive. Men så Radharani var ikke bange, men så det smagte selvfølgelig som nektar. Radharanis hånd. Så den her historie, historien er, at de havde jo et, utilladt forhold, Radharani og Krishna. Det var ligesom, hvad hedder det, når en kvinde har en elsker ud over sin mand? En affære? Ja. Utroskab, ja. Deres forhold var sådan hemmeligt, ikke? Radha og Krishnas forhold. Så på et tidspunkt, så Krishna, han havde bare sådan en urge, sådan en, hvad hedder urge? Trang? Ja, trang, ja. En trang virkelig til. Jeg var ængselig efter at chante Radharanis navne. Fordi Radharani, hun er ikke forskellig for sit navn. Så, og så har det evokativt. Vi chanter Radhas navn altid, når vi chanter Hare Krishna Mahamantra. Nå, men så, jeg tror bare, jeg læser historien. One day when Sri Radhika came to Nandagram to cook for Krishna, he peeked into the kitchen and upon seeing her, had an irresistible urge to lovingly recite her holy name. Aware that such blatant recitation of his paternal home, recitation in his paternal home would look strange and improper, he devised a covert method to accomplish his goal. He took one of his pet parrots in his arm, and while caressing it and feeding it pomegranate seeds, taught it one particular verse. Dhara dhara babu narayano sman sa prasidatu. May Lord Narayana, with dark complexion, dhara dhara, be pleased with us. The young parrot could not memorize such a long verse, so Krishna told it to just practice repeating the first word. The parrot then started repeating dhara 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 over and over and over.
Krishna joined him in this repetition as well, and before long they were chanting Radha, Radha, Radha. So just like it, Mara, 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 Rama, Rama, Rama. Dhara, Dhara, Dhara became to Radha, Radha, Radha. Thus, without evoking the suspicion of his elders, the Lord was able to relish the chanting of Shri Radha's holy name. Så jeg vil lige læse til allersidst nogle få. Så nu er det lige blevet lidt rodet rundt her, mine citater. Der er lige noget, jeg gerne vil nå at læse op. Ja. Og også, vi kan slet ikke forstå Radharani, og grunden til, at vi kan være her i dag og tale om Radharani, det er selvfølgelig på grund af Chaitanya Mahaprabhus barmhjertighed, som Shri Krishna, Chaitanya Radha Krishna Nahayanya. Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu, han er ikke forskellig fra Radha og Krishna. Ja. Så det er på grund af deres barmhjertighed. Men også ligesom Krishna ønskede selv at komme her for at opleve 3 ting. Er der nogen, der ved, hvad det er? Radharani smooth. Ja. Og den kærlighed, hun føler over for ham. Ja. Ja. Ja, altså, ja. Verset der her, han ønsker at se, hvordan Radharani ser hans kvaliteter. Altså ligesom hvis man har lad os sige, man har en mand, der er ens held i ens liv, altså ens ægte mand. Så, hvis man har en hustru, en mand har en hustru, og hustruen er bare helt forgabt, altså hun er ligesom helt overgivet til en, og ser så mange gode kvaliteter i en. Men man kan ikke selv se så mange gode kvaliteter i en selv. Men så man kunne godt tænke sig at se, hvordan ser hun mig? Altså, hvad ser hun i mig egentlig? Så det var det samme Krishna. Så han kunne godt tænke sig at se, hvordan hun så ligesom hans egne kvaliteter. Og så også den kærlighed, som hun har til ham, kunne han godt tænke sig at opleve Krishna. Og så den nydelse, som Radharani føler ved at tjene ham, den, ja, det vil du have sagt. Ja. Ja. The love, det er det fra Chaitanya Charitamrita. The love of Radhika is my teacher. Nå, det her det er Krishnas sind. Ja, det er ligesom Krishna, der taler her. I do not know the strength of Radha's love, with which she always overwhelms me. The love of Radhika is my teacher, and I'm her dancing pupil. Her prema makes me dance various novel dances. Just as I'm the abode of all mutually contradictory characteristics, so Radha's love is always full of similar contradictions. Radha's love is all-pervading, leaving no room for expansion. But still it is expanding constantly. There is certainly nothing greater than her love, but her love is devoid of pride. That is the sign of its greatness. Nothing is purer than her love, but its behavior is always perverse and crooked. Nothing is purer than her love, but its behavior is always perverse and crooked. I taste the bliss to which the object of love is entitled. But the pleasure of Radha, the abode of that love, is 10 million times greater. Og også dem, der tjener Radharani, de oplever også 10 millioner gange større nydelse, end Krishna gør. Ved at blive tjent, fordi han er den højeste nyder. Ja, så jeg tror aldrig, jeg må stoppe her med at hellere lade være med at snakke videre, fordi ja, så bliver det bare sent. Måske lige runde det der af. Så. Det er rundet af. Du kan opleve 10 millioner gange højere nydelse end Krishna. Ja. Så den nydelse er,
det bliver beskrevet, at den materielle nydelse, den er ligesom en dråbe i en ørken. Så det er det her Anandam Buddhivardhanam Bhakti Rasamrita Sindhu, hvor Chaitanya Mahaprabhu, efter han havde talt med Rupa Goswami via Rupa Nugas, eller Rupa Nuga, der sagde han, Para Para Shunya Gabhira Bhakti Rasa Sindhu, at det her hav, fordi Radharani, hun er Bhakti Devi. Bhakti Devi, som er hengiven tjeneste, som vi forsøger at praktisere, er en ekspansion af Radharani. Ja. Og vi hørte også, hvordan, der var et citat, jeg læste op, som var forbundet til det. Bhakti Rasa Sindhu, at jeg har forklaret om den her åndelige videnskab, den her kærlighed, hengivenhed, som er ligesom et hav af nektar, vi kan svømme i. Og så siger Mahaprabhu så til Rupa Goswami, Para Para Shunya Gabhira. Para betyder bredde og længde. Shunya betyder, at der er ikke nogen siver. Og Gabhira betyder dybde. Så der er det her hav, det er ubegrænset. Det her nektariske, hengivende hav. Amrit. Og så siger han så, Tomayacha kaite tarakai ka bindu. Bindu? Bindu? En dråbe. Ja. Og eka en. Ja. Kahi, jeg vil lade dig smage nu. Chakai til en mundsmag. Bare en dråbe får du nu. Og hvad var det, Chaitanya Mahaprabhu talte til Rupa Goswami? Så meget nektar. Ja. Jeg tænker på i forhold til, for eksempel vores acharyas, de taler aldrig om det her tidspunkt, hvor Krishna forlader Vrindavan, eller den her kohortepigerne prøver at holde ham tilbage, og sådan. De undgår det. Og så på samme måde, så kan jeg forstå, at Sukadeva Goswami, han undgår faktisk også at tale om Radha, Srimati Radharani, fordi han vil ikke bruge tid på at undergå ekstase og græde og sådan der på de 7 dage. Men så tænker jeg, er det så også fordi, at der er en bagvedliggende hemmelighed, og det var det, jeg var interesseret i, om du vidste noget om det simpelthen også er fordi, at Krishna ikke kan give Radha, men Radha kan kun, altså fordi, så får vi jo, du har fundet i Chaitanya Charitamrita, har du fundet vers, ikke? Og der kommer Radha og Krishna combined. Så skal vi vente på det. Altså, hvem kan give Radha? Mm. Ja, er det fordi hun kun selv kan, eller Krishna vil ikke det for? Eller hvordan? Og kommer den barmhjertighed fra, at vi kan få lov til at adressere Radha, eller høre om Radha? For hun er skjult jo. Hun er i Bhagavatam. Ja. Så, det. jo, men for den der, ja. Det er Samadhi Bhashya. Mm. Bhagavatam er ikke forskellige fra Radharani, men hendes navn er ikke nævnt. Men for en, der er, altså, for en, der har opnået det højeste niveau, han vil møde Radharani i Srimad Bhagavatam. Altså det er ikke sådan, så nu er jeg kommet ud over det niveau. Bhagavatam er ikke forskellig fra Radha og Krishna. Ja. Og altså grunden til, at han ikke, de havde jo ikke tid til det. Nej. Altså det var ikke sådan, den her fugl her, taxakar, eller hvad den hedder. Altså, fordi han vidste, at hvis han nævnte Radharanis navn, så ville han besvime, og så ville han ikke ligesom kunne nå at instruere Parikshit Maharaj. Så men altså 10. kanto har jo alle lilerne, men Radharanis navn er bare ikke nævnt. Fordi at Sukadeva Goswami er faktisk Radharanis papegøje i den åndelige verden. Og hun, papegøjen, det mener Sukadeva Goswami, havde så meget kærlighed til Radharani, at hun ville ligesom ikke, Det var specielt det til Chaitanya Mahaprabhu kom for at give den her stemning, du snakkede om, med at vi er i deres lejr og... Ja. Ja, han kom for at give det, der aldrig var givet for. Men så selvfølgelig, han ville altid tale om Bhagavatam. Jeg vil invitere Chaitanya Mahaprabhu, han vil altid
er absorberet i Bhagavatam. Ja. Der er også, hvad hedder det, der er også et vers fra Harinam Chintamani. Vraja Rasa Lila Navadvipe Sankirtan Rupa Krishna Lila Vichitra Ganana. En Vraja, så det er Krishna. Det er også ligesom det bliver beskrevet, at sådan ligesom Navadvip og Vrindavan, de er et, men de er også forskellige. Ja. Så ligesom, og hvad er forskellen? Det sted, hvor altså der er Madhurya og Audarya. Så Mahaprabhu, altså de er begge to, Audarya betyder barmhjertighed, ubegrænset barmhjertighed, og Madhurya betyder uendelig, ubegrænset sødme. Så de er begge i Vraj, den her ubegrænsede barmhjertighed og ubegrænset sødme. Og begge er også i Navadvip. Men der hvor sødmen den er sådan mere prominent, det er Vrindavan, det er Vraj. Og der hvor barmhjertigheden er mere prominent, det er Navadvip. Og på samme måde med forskellen med Krishna og Chaitanya Mahaprabhu. Så her, in Vraja, he enjoys pastimes of the rasa dance. Krishna nyder rasa dansen i Vrindavan. Men i Navadvip, hvad nyder han der? Ja, kirtan! Så man skal ikke tro, at kirtan ikke er esoterisk. Det er det højeste. Det er ultimativt. Skal vi holde nu? Er der flere spørgsmål? Ja, det er flere spørgsmål. Men der er også... Ja, der er ikke tid til flere spørgsmål. Shri Radharani ki